Der er til tider en opfattelse af, at digitalisering er en modsætningsforhold mod den personlige betjening, som man forventningsvis får i et lokalt pengeinstitut. Det ser vi i PwC ikke som en modsætning, det ser vi som en mulighed for at berige den lokale og personlige betjening med en meget, meget dybere indsigt i kunden, hvor man kan gå ind og se på alle de data, man har til rådighed, og forberede sig meget bedre i sin rådgivning til kunden, og så kan man følge op i den personlige rådgivning. Jeg tror, at noget af det, vi skal tænke over som banker i et mere digitaliseret forbrugersamfund, det er, at vi ikke kun tænker kundecentrisk, men også aktivcentrisk i den forstand, at vi bliver skarpere på, hvad det er, vi som banker er særligt gode til, og på hvilket vi kan bygge nye produkter og services. Altså, når vi har valgt den personlige bank i den digitale retning som vores strategiske retning, så har det noget at gøre med, at vi tror, at man skal tage den digitale udvikling enormt alvorligt, og det kommer til at forandre måden, kunderne bruger deres bank på. Men samtidig så tror vi, at den klassiske kerne, altså et værditilbud om personlig rådgivning, stadigvæk er robust i relativt lang tid fremover. Altså, der er jo ingen tvivl om, at vi bor i en del af verden, hvor kunderne har vendt sig til, at transaktionerne i deres bankforhold, de skal bare køre digitalt og så let og så brugervenligt som muligt. Samtidig så oplever vi, at der også er en stor efterspørgsel efter den personlige rådgivning ved de øjeblikke i kundernes liv, både privat og erhvervskundernes liv, hvor der er mere på spil, så at sige. Så vi ser det som en kombination af et velfungerende digitalt tilbud, men samtidig en vedholdenhed i den personlige rådgivning. Vi har tre råd til de lokale pengeinstitutter. For det første, og det er heldigvis nemt, for det er noget, man har gjort før, investere i den langsigtede relation. Gå tidligt ind i nye virksomheder, gå tidligt ind og lære de unge at kende. Nummer to handler om at opbygge nogle digitale services, som er forankret i det lokale miljø, finde nogle projekter og nogle løsninger, som understøtter det lokale samarbejde. Og det tredje, og det er lidt sværere, man skal eksperimentere, man skal turde fejle, man skal gøre nogle ting, som man ikke er vant til.